Velkommen til P+'s generalforsamling. Det er jo min første generalforsamling som administrerende direktør. Den har glædet mig rigtig meget til. Det er jo fantastisk at se så mange mennesker, som er kommet her i dag. Så det bliver forhåbentlig en rigtig fin generalforsamling med en god debat. Jamen, det har virkelig stor betydning for mig, at jeg har indflydelse. Jamen, jeg møder altid op til generalforsamlinger, fordi jeg nærmest synes, det er en pligt. Det skal man. Jeg synes, at det er det rigtige at være en del af noget medlemsejet. Simpelthen fordi, at så har man som medlem indflydelse på, hvordan ens penge bliver forvaltet. Og det er jo trods alt en ret stor opsparing, man får oparbejdet med tiden. Jeg har set frem til at stå her i dag på min første generalforsamling som administrerende direktør i P+. Så var 2023 et rigtig godt investeringsår. I P+ livscyklus gav alle risikoprofiler tocifret afkast for medlemmer med 15 år til pension. P+ ligger pænt under gennemsnittet, hvis man sammenligner med omkostningsniveauet i resten af branchen. I dag skal vi også sige farvel til den afgående formand, Kim Duus, som har gjort en rigtig fin indsats for P+ i de sidste 3 år. Så stort tak for det. Jeg har selv været rigtig glad for at stå i spidsen for P+. Og så skal vi jo sige goddag og velkommen til Lars Bo Bertram. Jeg er nervøs for at se sig selv i så stor en størrelse, men det må I leve med. Som bliver ny bestyrelsesformand i P+, og det samarbejde det glæder mig rigtig meget til. Hvis nogen har et enkelt spørgsmål, skal de være velkommen, ellers så er jeg her indtil det slut. Jeg støtter bestyrelsens afvisning af forslaget. Jeg kan jo høre, at vi fører ikke udenrigspolitik. Det er jo ikke kun en ulykkelig situation. Og der vil jeg sådan set gerne opfordre til, at I også tænker på et Afrika. Derudover så har jeg bestyrelseserfaring. Den skal ikke bruge så meget tid på. Jeg har kun 2 minutter. Jeg er seniorrådgiver ved Nordisk Center for Bæredygtig Finans, som skal varetage jeres interesser bedst muligt i de næste 3 år. Men verden er i hastig forandring, og det bør P+ selvfølgelig forholde sig til. Kåre var faktisk en af mine første specialestudenter, så jeg mener, jeg også har bevist, at jeg kan holde ham i ørerne. Jeg har også en interesse i, at vi udover at have det korte lys på, også har det lange lys på. Og jeg er indstillet i dag som kandidat til bestyrelsen af bestyrelsen. Verden, den forandrer sig ret hastigt. Jeg synes, det er vigtigt, at vi kan stå ved de investeringer, vi laver i dag om både 10, 20 og 30 plus år. Jeg synes, at P+ bør være kendt for sin ansvarlighed, høje medlemsservice og effektiv drift. Nu er P+'s årlige generalforsamling afsluttet. Vi havde 1100 tilmeldte, 500 her i salen i Tivoli Hotellet, så det har været en fantastisk aften at se medlemsdemokratiet i fuld flor og i virke. Det, der skal ske nu, det er jo, at i de kommende uger her, så har vi et bestyrelsesvalg, og det foregår ved en urafstemning, hvor 4 bestyrelsespladser skal besættes. Og der vil jeg på det kraftigste opfordre til, at I alle sammen går ind og bruger jeres demokratiske ret og stemmer i de kommende uger her.